Hej og velkommen til den her video. I dag, der skal jeg simpelthen spille Head Soccer La Liga. Det skal nok blive sjovt. Lad os bare komme i gang. Hvad er det for noget? Grade you player. Skal jeg så lave min egen mand? Den skal bare det der. Yes. Den der næse, den er vel fin nok mund. Yeah. Sådan der. Skæg. Lille putte. Sådan der. Yeah. Jeg tror lige, skal noget nemmere. Sådan der. Og jeg hedder bare Carl Emil. Carl Emilius. Videre. Hvorfor en 12 skal jeg være? Barcelona eller Real Madrid? Jeg ved det sgu ikke. Jeg tager sgu Real Madrid. Cruz. Toni Kroos. Skal jeg spille mod? Speed shoot. Jump. Den skal kunne hoppe højt. Sådan der. Og det var faktisk tæt på. Yes, den er en. Et mål. Han misser lige en kæmpe chance. 2-0, det går da godt for mig. I forhold til det Toni Kroos. Kom færdig. 3-0. You win. Det går da godt indtil videre. Next. Reklame. Nej tak. Hvad skal jeg nu? Ej. Hvad er det? Ej, vi går bare videre. Unlock den. Skal jeg betale for min... nej. Sådan der. Som sagt, det er den første video på min gaming-kanal. Der er godt nok også gaming-kanaler på min anden kanal, men jeg kommer ikke til at lave flere på min anden kanal. Det kommer kun til at være på min gaming-kanal. Jeg kommer til at lave nogle gaming-videos. Det giver også god mening.
Øj, nej. Nej. 2-2. Nej. 3-2. Kom nu. Nej. 3-3. Nej. For helvede. Ej, den er færdig. 4-3. Ja. Det var sgu lidt irriterende. Reklame. Undskylder til alle jer derude, at der kommer reklame. Det kan jeg ikke gøre for. Den er snart færdig. Sådan der. Dragon World. Er det igen? Skal jeg spille med ham igen? Han er fucking mega svær, mand. Nej. To 0. 2-1. 3-2. Ej. 4-3. Undskylder, hvis lyden nok bliver lidt dårlig. Det kan jeg heller ikke sådan rigtig gøre for. 5-3. Ej, jeg har tabt over ham. Det kan jeg ikke gøre noget ved. Reklame. Undskylder igen. Det undrer mig ikke, hvis de ikke tjener ret mange penge. Dem, der laver reklamer. Eller det gør de nu. De tjener mange penge, men det er bare irriterende med reklamer, altså. Survival. Ej. Kan selv vælge spiller. Peppe, holy crap. Sigur Ramos. Okay, jeg prøver bare selv at vælge en spiller. Marcelo. Danilo. Toni Kroos. James Rodriguez. Det er så svært at udtale. Madrid. Isco. Ronaldo. Bale. Benzema. Hvad så Electrico? Griezmann. Jordi Alba. Messi. Neymar. Vi tager sgu. Han er ikke lige så flot i det her spil, Neymar, men ja. Jeg tror lige, jeg køber den til. Han er ikke så flot, Neymar, i det her spil. Men i virkeligheden, der er han der. Sej nok. Bare videre. Yes. Selvmål. Ej. Det ser ud til, det går godt for mig.
Ej, what? 2-2. Ej. Det er også svært, det er 3 kaniler. 3-3. 4-3. 4-4. Ej, 5-4 for satan. Videos, lad nu være. Fucking Dragon Rail World. Ej. Det er skisme. Det er... Hold kæft, det er irriterende, mand. Gå nu væk, reklame. Gå. Kraftelme væk. Tak. Skal jeg spille igen? Han er en svær modstander, ham der. Altså, i virkeligheden der er han nok ikke så god. Men i spillet der, han kæft, han er god, mand. I spillet. Nej! Hvad laver jeg? Sådan der. Nej. Nej. Kan lige nå at skrue et sidste mål. Ja, jeg er ude. For helvede, Neymar. Du skulle godt lige have gjort det lidt bedre. Lad nu være. Bang. Så smed jeg, de skulle lige vinde. Så jeg gider ikke det fucking reklamer, mand. Kop. Sprang en kop. Nu er vi fucking... Nu er vi Chris Mange. Vi gider ikke være Neymar. Han kan sgu ikke finde ud af noget i det her spil. Chris Mange. Kom nu. Nej. Det er et godt Christmas. Nej, lad nu være. Sådan der. To it. Yeah. Chris Mange, han kan sgu godt noget. Sådan der. Reklame. Lad nu fucking være. Nå, men det var alt for den her video. Vi ses i næste video. Hej.